Hej Mark, du står der med nogle hullede bukser. Hvad fanden er det for noget? Jamen, det er simpelthen de nyeste nye af kørebukser. Og de fås jo i alle mulige slags. Men jeg fik simpelthen sådan på korpe bukser her, jeg skulle prøve. Bullet jeans. Og dem prøvede jeg, og jeg hang efter motorcykel ud af vores trackband. Jeg var lidt skeptisk ved det i start, men det gik alt sammen. Og jeg har mine baller endnu, takket være de her bullet jeans. Hvor mange ture tog du egentlig? Jamen, jeg tog sgu to. Nu var vi i gang, det var faktisk meget sjovt, og det blev ikke engang varmt eller noget, så... Jeg er imponeret, det må jeg sige.